Så har vi lige leveret kompressor fra Ryobi til Salling Group. Det er til brug internt til vedligehold og rengøring af deres pengeoptællingsmaskine. Der har man før brugt luft på sprayflaske og er gået over til kompressor. Det er mere økonomisk, det er mere driftssikkert. Skal vi også hjælpe dig på vej, så giv os en kald.